Mit navn er Ulrik Schiøtz. Jeg har arbejdet som executive coach i nu over 2 årtier. Mit arbejde består i at udvikle mennesker og organisationer. Og det gør vi ved at indgå i nogle ambitiøse og i nogle seriøse dialoger med hinanden, hvor vi kommer til bunds i nogle af de problemstillinger, som er vigtige for den kunde, jeg nu arbejder med. I det arbejde, der mødes vi som regel enten på en telefon eller på et kontor, det kan være dit eller mit. Og der har vi en ramme, hvor det er, at vi kommer til bunds i nogle af de problemstillinger, som er væsentlige for dig, som du har på hjertet. Og det kunne blandt andet være problemstillinger, som at man står og skal skifte et arbejde, eller man faktisk er på vej til at lave et skift i sin karriere, og i den forbindelse har brug for en sparring og virkelig komme til bunds i, hvad er det egentlig, jeg vil. Det kunne også være en situation, hvor man har brug for at styrke sit mod og sin styrke til at træffe nogle endnu sværere og større beslutninger i sit arbejde eller sit liv. Og der kan det være en styrke at have en at spare med for at komme til bund til det. Det kunne også være en sparring, en forberedelse på svære forhandlinger, svære samtaler, udfordrende samtaler med ens medarbejdere eller chefer eller bestyrelse, udvikling af strategier. Der er mange emner at tage fat på. I den travle hverdag, vi har alle sammen, der kan coaching være en meget værdiskabende og værdifuld oplevelse, fordi det skaber en struktureret ramme, hvor det er, at man igen og igen kan komme tilbage til de vigtige problemstillinger og komme til bunds i dem, og dermed få skabt klarhed og få skabt den nødvendige refleksion og læring, der skal til for at få den handling på plads, som er nødvendig. Og det foregår selvfølgelig altid i et meget tillidsfuldt og et fortroligt rum.